Velkommen til endnu en video, som I kan se. Så er på vej en GTA. Og den er lige gået i gang med loading screen, og det ved jeg godt, at så tænker I, om så skal vi jo sidde og vente på det, ja. Så kan I lære det. Jeg har lige en masse, jeg har lige lidt, jeg vil fortælle i hvert fald. Jeg har tænkt mig, at så nu starter jeg her i dag, og så filmer jeg 6, tror jeg, eller deromkring, episoder af GTA. På en halv time eller 20 minutter, det ved jeg ikke helt. Og så ind imellem, hvis jeg skal noget der, så gør jeg det. Og så i hvert fald optaget 6 episoder. Og så i morgen, der sker så noget. Men i overmorgen, der sker ikke noget. Og der gør jeg så det samme med et andet spil. Og det tror jeg, jeg vil prøve at se, om jeg kan gøre med alle mine spil faktisk. Undtagen FIFA. Ja. FIFA Out of the League. Ej, FIFA, det er ikke mig. Og så kan det også godt være, at jeg undleder Lego Batman 2, for det har jeg klaret. Ellers optager jeg bare de 6, og så putter dem ind under random. Det tror jeg godt. Det kan også godt være. Det finder jeg lige ud af til den tid. Men i hvert fald, det var lige noget, jeg ville fortælle. Så optager jeg 6 af hver. Og så kan det godt være, at nogle af mine... Så nu ved jeg, at jeg ikke lige har lyst til det. Men altså, det må jeg må så finde mig ind i rytmen. Og det skal sgu også godt nok blive lidt sjovt at se mig lave en del fejl. Eller flere end vi allerede gør. Men ja. Og det er ingen af dem, jeg tror ikke, Bliver med den nye mikrofon. Jeg håber. Jeg tror det ikke. Men ja, lad os komme i gang. Vi er her, vi spawner som Trevor. Og hvis det der stykke der, det havde taget alt for lang tid, så havde jeg bare spolet. Gjorde det heldigvis ikke. Parkour. Hvorfor kan du... Du er parkour master. Og skal lige hoppe over i den der. Og så op i den der. Ej, du skal hoppe. Perfekt, du. Vi har en bil her. Patricia, I'm Mrs. Madrazo. Trevor, oh, I miss you. All you boys. Miss you too. I can't speak for the other boys. You're such good friends. A bit more complicated than that. Actually, Michael and I, not speaking. Old friendships cannot be replaced. Hey, how are you? Is Martin looking after you? He's here. I've got to go. Yeah. Okay, hvor skulle der virkelig være det smut? Vi går lige ind på kortet og finder ud af hvad. Okay. Kigger vi skal. Har lige noget drik. Just to information, eller? Just as you know it, og ja, så det er derfor, det måske lyden måske slår lidt fra en gang imellem. Men som ved, så gider jeg ikke at drikke, mens at der er lyd til. Fordi det lyder fucking klamo. Og det er noget, jeg ekstremt meget skal tænke over. Sådan noget som tyk gummi. Det ved jeg godt, det har en del med at gøre. Det undskylder jeg meget for. Jeg prøver at lade være. Men ja, det skal jeg ekstremt meget tænke over nu, når jeg får min nye mikrofon. Så får jeg også sit det større ansvar. Fuck, det er jo lækkert kørt, mand. Jeg elsker seriøst den der bil her. Den passer så godt til det her område. Den er så genialt lavet. Hvis jeg kører ind noget lige nu, så tror jeg, jeg flyver ud af ruden. It's how you drive. Yeah, it's how you drive. Yeah, it's how you drive. Yeah. Det kunne være fucking sejt, hvis man kunne få sådan en udvidet udgave GTA, sådan at
eller en udvidelsespakke eller et eller andet, sådan du kunne hvad du har ja, og sætte sådan tilsyn sådan ret og sådan noget til, så når du kører bil. Det kunne være fucking sejt. Jeg kunne ikke forestille mig at sidde bare køre bil herinde i GTA, fordi der kunne bare gøre hvad der passer, altså. Fordi der er ingen regler med gear og sådan noget, og så bare altså sådan, at gearen det er jo ligesom hvis det er virkeligheden, og så lærer man det jo at kende. Det kunne være fucking fedt. Og motorcykel, skal vi tage den? Ligesom. Den er fed. Hvad er fedest? Med det kæld. Og den her, den bliver lige lidt længere end 30 minutter. Fordi jeg lige havde lidt af startsnået. Bare lige I just hope that broke your goddamn neck. Ej, det gider jeg ikke købe. Bare giv din motorcykel, så slap af. Take it easy, bro. He's mad. He's really mad. His motorcycle is right there. Why is he taking that? Nå. Kan videre. En lille pause på vejen er altid godt. Der er en trauter. Nail it. Hey, I thought they deported you. Why do you care? Well, I don't, except that they paid me some money. Another drink? That must feel good. What a proud patriot you are. So, when are they kicking you out? They can't kick me out, stupid man. Why not? My family has been 200 years. Spring over det der. Last I heard, your civil border patrol friends were bullying some people east of here at the Sancudo farm. Den gider jeg ikke bruge, jeg vil hellere bruge. Kan godt se den ud vind. Tag den her. Okay, hater. Vej, kom ham. Civil Border Patrol! De fucking loser. Bare... Du skal gøre det der! Okay, tak for hjælpen, siger jeg bare. Lalalala, lasagne. Yeah. I don't care. Hvor er takken? Det var altså lidt, jeg lige redde jer selv. Deres liv hedder det. Give it to you.
Den ved jeg ikke, hvordan du springer. Not so fun when you're the one running, is it? Vi finder jo fucking sigtekorner. Civil Border Patrol disbanded. Autosave. Mission paused. Nu skal jeg lige finde ud af, hvordan du springer sticky bombs. Jeg ved godt, jeg ikke har så mange. Det gør du den vej. Go, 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 go. Så tager vi hen til D. My homie day, D. Okay. Er der nogle fede biler? Okay, men okay, I need to get away from here. Stupid asshole. What? Men ikke engang rundt og kørte efter mig. Wow. Så bumle. Bumle. Godt. Fuck. Hey. Vi må ikke køre i nødsporet. Okay, slap af. Vi skal have fart på. Sagde hun lige nede bare i gastar. Gastar. Fuck, jeg kører godt i dag! Det var... What? What the fuck? No, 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 no. Okay, hvad gør du, når du ender sådan et sted her i din bil? Gerne vil have den med op. Kan du så ikke den her vej, fordi du ved, at du godt kan det? Ej, det plejer altså at være sådan, at i GTA, så kan du altså bare gå op. Den, kunne I forestille den her foretræk, mand?
Man skal sådan lige op, og så skal du helt op, og så lige når du ved kan se, at bilen er ved rundt, så prøv en sidste gang. Nå, fuck det. Jeg sagde fuck. Jeg sagde fuck det. Okay, måske ikke så meget alligevel. Fuck, jeg er gal. Jeg er der bare bliver gal. Altså han er ikke gal gal, men wow, fuck you good. You good man. You gal. Sådan gal. Jeg kører som gal. Wow man. Drive like a psycho. Boom. Nå, jeg tror lige vi sætter waypoint. Wow. Skal ind til D. Ja, vi skal ind til D. It's a long way, but I don't care. Hvorfor fuck har jeg fået politiet efter mig? I just fucking try to help, motherfuckers. Oh, hvad skete der? Kunne jeg se lidt pludselig noget sort? Mit inddæk af er gået i stå. What the fuck is going on? I'm so confused right now. Never, forever, we never walk alone in a few. Los Angeles. Ja, og så skal vi have et boost, og så kommer ind på militærbasen, skal prøve. Jeg tror godt, vi kan klare den. Fuck ja! Klaren. Come on, motherfrago. Oh shit, man, it's not going well. Tag din tår til, hvis det er i orden. Nå, det er faktisk ikke så godt. Det er lige meget. Prøv bare igen. Ej, hvor fanden er det, jeg spawner? Nej, det er langt. Nå, det er bare 5.000. I don't care. Se om vi kan finde en hurtig bil.
Okay, hvilken vej? Og så vi tager den her vej, altså. Den er så kortere. The same. Okay, nej. This is 10 time, frater. Nej, ikke 10 time, men. Much more farther than the other one. Giv den bare gas. Nu har vi lidt fokus. Eneste grund til, at vi skulle stoppe, det var, hvis der var en hurtigere bil. Jeg kører næsten konge i dag. Har vi derovre ikke en ski? You need to give me a ride. Oh my god! Shit, yo! Move. This dude, I'm calling 5-0. Get fucked! Oh, hear that good motor. Oh, I am so sorry! Den der bil, den skulle da have. Fuck, vi nakker den. Jeg tror det er en hurtig bil. Så derfor gør det. Næh. For satan. Helvede! Det er alt for langt for at komme op i omdrejninger. Come on, man! Okay, let's fight! Y fue la gran mil puta!
You fucking bastard. Okay, nu er jeg fået en slem dag efter mig. Den virker så meget hurtigere, da han kørte. Fuck, det er jo en lortet bil, mand. Fuck that. Fuck, den er lort. Skal du slå et eller andet til, eller hvad? Man, fuck, han ser sex ud, når han ligger, når han kører i den. Prøv lige at se ham. Jo. This car's gonna be parked outside your house. What the fuck? Didn't make any sense. Hiding! Kunne du forestille dig at tage sådan en kæmpe motorbarprop i en minibil? Pium! Ja, altså, det er jo lidt det, man har gjort med... Man har i hvert fald taget noget lettere og brugt som fremdrift, i stedet for en tung motor. Det har gjort dem ekstremt hurtigt. Det er fucking vanvittigt, så hurtigt som sådan en elbil kan køre. Don't piss on the street! Ej, jeg troede lige, jeg kunne lave den. Gør det. Nej. It's going down. Ej. Bilen er alt for stor. Nu kører det ikke så godt. Min dæk går i stykker. Tak. Ny bil. Ja. Bjørn, ja. Jeg tror, jeg mistede lidt mit køreskills, mand. Egentlig ikke. Hvorfor dømte det? Hvorfor havde jeg lige et øjeblik, hvor jeg troede det? Fucking. Skynd mig væk. Damn.
so sorry. Jeg håber godt nok ikke, der er nogen betjente på den her rute her. What did you say? What's up? I'm part of the team. That's what's up. Team? Ten of like. Two teams. Devin Weston's car stealing team. The one Frank's running. Oh, yeah, that one. Hey, look, I boosted the ride. I'm about to meet your boy Franklin, and I need your ass. I don't care. Meet us outside the garage. Just continue, my friend. Continue. All right, buddy. Fine. That's a long trip. Yeah. Okay, so. No. Nå, vi stopper her. Det er et godt sted at stoppe, synes jeg. Det var den første. Følg igen. Tag en pause. Stop der. Yes. Det var første episode. Ud af de 6, jeg lige ville optage. Og så, ja. Men i hvert fald, tak den gang. Ses næste gang. Hey. Ses. Good luck magnetizing Thor's god hammer. Oh, and I've demagnetized my armor just for this occasion. Yeah, I took a bath. That's all I did. None of my mutant kin here to betray their race.